sammen og velkommen til den her video. I ved godt, på lørdag, så det er den 1. december. Og ved I hvad det betyder? At på min kanal, så skærer jeg en ny måned kina i hele december til den 24. Og det bliver hyggeligt. Og I, måske hvis jeg har set julekalenderen sidste år, så havde jeg også en julekalender. Men nu er jeg bare i de kedelige julekalender, fordi der var mange af dem, og jeg bare snakkede, fordi jeg kunne finde på noget. Og, men i dag i år er jeg forberedt. Så vi har, jeg har købt nogle ting, som der er med i videoen, eller i julekalenderen, nu i dagene. Og så har der selvfølgelig også med, fordi sidste år var der virkelig mørkt. Og jeg mener meget mørkt, så man næsten ikke kunne se. Så jeg tror, at lyden, nej, lige ser bedre. Og jeg har også redigering nu, fordi havde jeg ikke sidste år, det har jeg jo nu, som I måske godt ved. For så bor lyden bedre, og redigeringen bor selvfølgelig bedre. Og jeg har også været forberedt på at gøre en June intro og et thumbnail, tror jeg det hedder. Det man har for en video, når man kigger ind på den. Ja, og så er der også selvfølgelig en julemusik i baggrunden. Så det er bare super hyggeligt, så det vil jeg bare sige i den her video. At jeg gav julekalender i fra 1. september til den 24. Og jeg er jo ikke helt sikker på, når man kommer nytårs, fordi at i år er jeg juleaften hos min mor. Og så holder jeg jo selvfølgelig juleaften med min far. Så jeg ved ikke helt, om der kommer video derfra, men så kommer der måske nogle billeder, hvis jeg har taget nogle billeder. Det får vi at se. Ja, jeg får I at se. Så det er bare hyggeligt. Så find med i december måned, for jeg lægger jeg video op hver dag i december. Og det skal nok blive hyggeligt. Så find med i december. Men det var bare en lille kort video, hvor jeg sagde det. Så jeg håber, I finder med i december måned. Og I vil hygge jer sammen med mig i december. Og ja. Altså, hvis I gerne vil vide, hvad det, de der julekalender indeholder. Så er det bare, hvad jeg har købt nogle små sådan kreative juleting. Og det vil jeg sådan jave i hver afsnit i julekalenderen. Så hvis du hvis ikke helt ved, hvad jeg mener, så er det måske, hvis jeg nu skulle jave en lille ja, musetrappe eller en nisse, så skal jeg sådan jave det. Det er sådan noget, vi har købt. Og måske nogle af dagene, så er det ikke det, der kalder til noget. Der er noget enten. På Josia-dag, så kommer der jo en video fra Josia, ligesom sidste år. Og ja, nogle af dagene er det noget, enten er jeg noget spændende i skolen, som jeg vil vispe ned af, eller noget. Eller så skal vi bare pynte juletræ hjemme, eller så laver jeg måske også videoer af det. Men ja, jeg håber bare på, at I vil finde med, og I vil bare benyde den og finde med, fordi det sidste år var, selvom at den var lidt svær at finde på ting, så var det også meget hyggeligt at lave videoer hver dag. Og sådan selv at komme lidt i julestemning og have nisse på i videoen. Selvom ja, det har jeg også i skolen, når det er december. Så skal jeg indenfor min tinker på igen. Hvis I kan huske den, så var det sidste år. Den brugte jeg i julebanko. Den er jeg meget glad for. Den er kun hængt her på sengen. Over næsten. Så nu skal jeg på mit hoved igen og komme med i skolen og være med i videoerne. Men det er bare det, jeg vil sige i den her video, så tak for at tage med. Jeg håber på, at I finder med i hele december måned sammen med mig. Og I må like videoerne og den her selvfølgelig. Og subscribe og husk at så komme til. Og skriv en lille kommentar, hvis I vil det. Og så husk at være søde med hinanden. Og ja. Bare hygge jer. Hej hej.